Velkommen til Klub Mad med Smil. Det er stedet, der giver dig masser af genveje til et lettere liv med mad. Jeg har lavet Klub Mad med Smil, fordi jeg vil utrolig gerne vise dig, at det at leve sundt, det kan gøres meget enkelt og let. Jeg møder rigtig mange i min dagligdag, der synes, at det er virkelig problematisk, og faktisk ikke rigtig ved, hvad det er, de skal tro på, når de vil i gang med nogle sundere kostvaner. Og selvfølgelig er det ikke bare som at knipse med fingre og ændre kostvaner, når det skal være veje. Det er egentlig en rejse i at blive klogere på dig selv, din egen gøren og laden i forhold til mad. Det er så her, at jeg i Klub Mad med Smil dels har lagt masser af inspiration og fif til dig, hvis du vil være lidt mere kvalitetsbevidst om, hvad du vil fylde i din mave og også din krop. Jeg har lavet masser af opskrifter, og fælles for alle opskrifterne er, at jeg har gået ind og afbalanceret dem. Og det vil sige, at jeg har tænkt på, for det første, at de selvfølgelig skal smage godt, og de skal se godt ud. Og så har jeg også været inde og kigge på, at der er alle de næringsstoffer, som din krop nogle gange har brug for hver dag. For jeg vil gerne have, at du både har nydelsen, og også at du har det godt, har en god velvære, både i nuet og på lang sigt. Så kan du i klubben gå ind og spejle dig i, hvad andre har oplevet. Og der er, hvis du køber medlemskab, så får du rabat på foredrag og workshop og hvad der nu bliver lagt op i shoppen. Du får ovenikøbet mulighed for at downloade 2 af mine tidligere bøger gratis, når du køber et medlemskab. Så overvej, kom med. Du får hver måned et tema, hvor jeg går i dybden med forskellige temaer. Og som det sidste, men meget væsentligt for dig, er, at du under hver opskrift og indlæg, hvis du tænker, hvad mener hun med det, eller har et spørgsmål til det, så kan du skrive det til mig, og du får svar fra mig. Så jeg glæder mig til at have dig med i nærværet omkring Klub Mad med Smil, som melder til lige herunder. Hej.